handelsbrev, så skal vi have som nummer 1 et brevhoved, og der finder man detaljerne om afsenderen, som er adresse, telefonnummer, ejerens navn osv. Så der er reference, som kan være salgs- eller ordrenummer, og så er der dato, hvor datoen står, og måned skal være med stort, og så kan man bytte rundt på dato og måned, alt efter hvilken modtager det er, om det er britisk eller amerikansk, og så årstallet til sidst. Og så er der modtageradressen, den er det er den, som modtager brevet. Og så er der indledende hilsen, og det er der, hvor man starter sin hilsen, og skriver alt efter, om der er tale om en bestemt eller ubestemt person, når man laver hilsen. Og så overskrift, der skal overskriften vise, hvad emnet handler om. Og så er der brevteksten, som er inddelt i 4 dele, som har en indledning, faktadel, konklusion og afslutning. Og så er der den afsluttende hilsen, og der er det jo også, man skriver alt efter, hvem der er, man henvender sig til, om man kender personen, eller om det er en ubestemt person. Og så er der afsender og underskrift, og det er så, hvem der er afsenderen til brevet, og hvor man så også skriver under til sidst. Og så er der bilag, og hvis der er bilag, så kan man skrive ENC, og hvis der er flere, så skriver man ENCS. Og kopier, det er om der også er andre måder til af brevet.